Hey derhjemme. Lige en hurtig hilsen her fra New Zealand. Jeg har det godt, og der er rigtig smukt her i New Zealand, som I kan se i baggrunden. Så bor jeg, eller basen vi bor på, den er nærmest lige ved siden af bjergene. Eller de kalder mig helt bjerge, selvom de er rimelig store. Der sker rigtig meget med Gud. Det er helt vildt. I dag der har været meget med bøn. Jeg føler, at jeg har fået sådan en helt ny lyst til at bede mere og til at have det her fællesskab med Gud. Jeg tror, at Gud han har rigtig meget godt i posen til mig i det her ophold her. Og fremover vil mine videoer nok blive på engelsk, fordi det hele foregår på engelsk, og de ting jeg oplever foregår på engelsk. Så det er faktisk ret underligt for mig lige nu at tale dansk. Men ellers så er det bare vildt nice at være her. Folk er super flinke, og jeg er virkelig begyndt at se især gutterne virkelig som brødre i Kristus. Og ellers vi har været ude at surfe en gang i lørdags. I dag er tirsdag, så det var meget sværere end jeg troede det var. Så men næste gang så skal det nok blive godt. Vi får noget instruktion på, og nogle instruktører, der skal lære os det rigtigt. Men bølgerne skulle også være kæmpestore næste lørdag. Så we'll see how. Alcoholic. Okay, mit kamera, det gik dødt, så ja, det bliver lidt underligt det her, men nu er jeg tilbage i værelset, og det er et par timer efter. Og I kan jo lige sige hej til to af mine brødre her. Vi har David, the alcoholic. I'm not an alcoholic. Og Joel, the freak. the Lord of the Rings freak. No, David, show us what you're drinking. Beer. No. Ginger beer. Not real beer. It's alcohol free. Drunk. Don't listen to him. It makes you drunk. It's good with the beer. It takes your fear. What? Alright, anyhow. Back to Danish. Ja, jeg glæder mig til at høre fra jer. Sorry, der er gået lidt lang tid. Jeg vil prøve at være lidt bedre til at få sendt nogle nye videoer. Og ellers så savner jeg jer helt vildt meget. Okay. Det er måske også lige en overdrivelse. Men jeg savner jer. Det gør jeg. Det må I ikke tro, jeg ikke gør. Men jeg oplever rigtig meget med Gud lige nu, så ja. Det... Ej, der skal vi ikke hen. Ja, det går godt, og jeg glæder mig til at få lavet nogle flere videoer, så I kan se noget surfing og nogle cool ting, vi laver. Peace.